E-magasinet Islands Hest har vi fanget Niels Christian her i dag efter hans klinik her i, i Hillerød Horseshow. Og vi har nogle spørgsmål til dig, Niels Christian. Og det er, hvad ser du på, når du skal købe en ny hest? Det var et langt spørgsmål. Nej, men det var jo lidt nogle af de tingene jeg tog med her også i klinikken. Det her med hesten skal have en god skridtlængde, fordi det er jo svært at lære en hest at have en god skridtlængde, så det skal jo helst være fra naturen sin side. Utover de bygningsrelaterede tingene, jeg også nævnte lidt i klinikken med en god ansat hals, gode proportioner, at udgangspunktet skal se nemt ud for hesten. Plus gjerne en god farge og så videre. Hvad for nogle udfordringer har du haft med den hest, du havde med i dag i klinikken? Utfordringene er jo selvfølgelig størrelsen. Den er jo stor til at være islandshest. Den er jo 1,5 tress. Målt 1,5 tress. Så den er jo kæmpestor. Ja. Så det er klart at den kræver veldig mye mere træning, mye mere styrke end en mindre og hurtigere hest. Så det er klart, nu har jeg også trænet den i 2 år, og det er først nu her, den starter ved at være parat til at udføre det jeg tænker at den kommer til at gøre. Så næste sæson bliver god. Okay. Og det får man lige til sådan at hoppe videre til, hvordan træner du dine heste op til et stævne? Ja, det er jo selvfølgelig variabelt fra hest til hest, hvad den har mest behov for. Men hvis man laver et godt grundarbejde gjennom hele vinteren med god kondition, styrke og teknik, så kan man jo trappe træningen lidt ned inden for stævnesæsonen. Og det er jo noget som, den kan jo ikke være på topptræning hele året. Den må jo også restituere sig lidt, det er også en del af træningen. Og det er sådan sånne ting man også lærer utifra pulsmåling, for eksempel, når man også træner, at man lige ved hvor hesten skal ligge og ja. Ja, okay. Nu er det ved at være vinter, og der kunne vi godt tænke os lige at høre om, har du nogle gode fif til sådan, hvad kan man så træne, eller hvordan kan man træne hesten her i vintermåneden? Jeg tror variert er vigtigt. Lystbetont og variert er jo nøkkelen til alt. Alt fra holdbarhed til positivitet til styrke. Og variationen er jo da selvfølgelig variert underlag i forhold til belastning og skader, at det ikke opstår. Og variation kan jo være ut i skog og mark, såvel som inne på banen. Jeg synes også pulsmåling er også noget af det, som jeg synes er vigtigt. Sådan at man lærer at kende sin hest, hvornår den virkelig er træt, eller hvornår man selv synes den er træt. Ja. Det kan være to forskellige situationer. Så helt din måde at træne hesten på er også at mærke, hvor er den henne i forhold til det, du gerne vil have til. Ja. Det er jo en toppidrettsutøver, kan man jo kalde de hestene, når man vil ri konkurrence på et høyt nivå. Så det er mange faktorer, som spiller ind i forhold til mat, fodring, træning, skoning. Det er jo en hel pakke, som skal sættes sammen. Så det er jo et langt bilde, man skal danne sig av hesten gjennom vinteren. Så jeg har ikke noget sånn konkret fiff, annet enn andet en variation og huske på at have det sjovt. Det er vigtigt. Det sjovt. Ja, og er det på hestens præmisser måske også, som du også siger. Ja. Ja. Tak fordi at du vil være med i det her interview. Tak, det samme. Dejligt, og det var utroligt lærerigt at se din klinik. Jamen det var da godt.